så var vi ude at spille for SFU's landsmøde for et par uger siden. Og jeg kan bedrøve, at vi ikke tog penge for det. Jeg kan så sige, at grunden til, at vi ikke tog penge for det, var fordi vi ingen havde. Så det var ikke så slemt alligevel. Men ved den specielle koncert, der var der et enkelt nummer, som var meget, meget populært. Det var et nummer, som Kasper Kyd har sunget for en vis dame, da der blev taget EP-stemmer op sidste gang. Det hedder en lille sang om piger. Her sidder jeg alene, ingen kan lide mig. De tror jeg bedst kan lide at se det for mig selv. Antisemitisk.